Hej, jeg er Christine fra bloggen Twinfood, og jeg vil vise jer, hvordan I laver en rigtig nem og lækker snack, som er nogle sojamandler. Og det eneste, I skal bruge, det er nogle mandler og noget soja. Vi har 100 gram mandler og 2 spiseske fulde soja. Og mandlerne, de skal først hældes på panden, hvor de skal lægge indtil de begynder at sprutte lidt. Så det kan lige tage lidt tid, hvor de skal lægge rist. Når mandlerne de begynder at sprutte, så slukker vi for komfuret og hælder sojaen over. Så skal de egentlig bare lige blive dækket. Og så skal de lige tørre helt ind, inden de bliver lagt til afkøling på et stykke bagepapir. Og så er de egentlig klar til at blive serveret.